Hej Michael. Hvor var det godt, du kom lige og ville lade dig interviewe til noget omkring, du ved, iPad'en. Kunne du prøve at sige lidt om, hvad har været de største gevinster? Ja, det er kraftedeme det der med kollegerne. De fatter ikke en skid. Jeg fatter det. Okay, kunne du prøve at uddybe det lidt mere? Ja, i morgen måske. Hvorfor ikke nu, hvor der lige er kamera på? Så... Hold nu kæft, Tune. Hvad er det, der er galt med kollegerne og iPad'en? Det er det der omslag. Jeg hader det pis. Er det omslag til iPad'en? Hvad? Sagde du omslag? Ja, Okay. Er de kolde eller varme? de er sorte. Når de er sorte, må det ikke gerne være det? Jo, det er jo det. For helvede, Tune. Michael, du virker meget sur. Tror du ikke, Jamen, vi jeg er skal så tage... træt af de der fucking spørgsmål hele tiden. Michael, tror du ikke, vi skal tage det om i morgen, hvor du er lidt bedre humør? Måske. Men godt, du kom, Michael. Tune, nu har vi jo arbejdet med iPads i over et halvt skoleår. De største gevinster ved at arbejde med iPads, skal du ikke lige kort fortælle om dem? Gevinster. Okay. Jo. Det kan jeg sådan set godt, fordi når jeg helt tænker over det, så en af de største gevinster, det er... for satan, der ramte jeg sgu da ikke lige. Nå, pyt. En af de største gevinster, det er faktisk, at man er helt totalt fri for at se på eleverne og få øjenkontakt med dem, fordi de har øjnene nede i den der iPad hele tiden. Mm-hmm. Det er en stor gevinst, fordi nu har jeg jo været inden for branchen i mange år, og det er altså rart, at man ikke skal have for meget kontakt med dem. Eller? Ja. Hvordan med forberedelsen? Den gevinst, må jeg lige sige også, det har jeg faktisk tænkt meget over i det sidste stykke tid, ikke? Og det er... deres spillergen, ikke? Det bliver ligesom også, dem bliver rystet helt på plads, ikke? Ja. Fordi de får virkelig spillet noget, og det er ikke kun på øjenbevægelser, man kan se, at de spiller, vel, men det er, nogle gange så kan de virkelig også se at køre med den iPad, du ved, sådan helt ud til højre og venstre, ikke? Og det er sådan set, det er også ok, så er de fri for, når de kommer hjem. Ja. Hvordan med dig som lærer? Er der nogle ting, der har gjort det nemmere at være lærer? Vil du anbefale andre at arbejde med iPads også? Helt klart. Fordi jo mindre tæt du skal på de der elever, ikke? Og jo mindre kontakt du får med, jo nemmere er det også bare at acceptere, at man har kaffehånden og ikke sådan lige behøver øjenkontakt med dem. Ja. Det er en stor gevinst, synes jeg. Og hvordan er din forberedelse? Er det også nemmere at forberede sig? Hvad for noget? Sagde du forberedt? Ja, okay. Okay, vi kan lægge klipper lige, ikke? Okay. Hvad? Okay. Forberedelse. Kunne du sige noget om det? Forbereder du dig? Nu er jeg godt nok i tvivl, Michael, når du siger forberedelse, og hvad mener du så med det? Du spiller ikke selv, eller hvad? Hvad? Nej, jeg spiller ikke. Nej, okay. Nej. Okay. Jeg kan højst være inde på sådan noget, der hedder noget, så det er sådan noget trendsale-sagtigt noget, hvor man kan købe bukser. Og det kan man også på iPad'en, eller hvordan? Ja. Men det kræver bare lige, du skal lige hente sådan en apps. Ja. Men det er sådan set nemt nu. Og så lige være opmærksom på, om lederen han kommer, mens man sidder på. Ja, for satan, mand. Der er du inde på noget, der er rigtigt. Ja. Hold kæft. Det, ja.